الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. I dag begynder vi med et nyt projekt, og det her projekt, det er Masjid Taibas projekt, hvor Masjid Taiba og brødrene, der står for projektet, de har set, at der har været behov for, at man kan svare på de spørgsmål, som kommer ind, både gennem Masjid Taibas Facebook og gennem deres hjemmeside og e-mail. Årsagen til, at de har givet mig ansvar for at svare på de her spørgsmål, det er rent på grund af min baggrund. Jeg hedder Shahid Mahdi, og jeg er født og opvokset i Danmark, men jeg har studeret Sharia både i England og i Saudi-Arabien, hvor jeg afsluttede min uddannelse med special inden for Fiqh al-Muqarin. Fiqh al-Muqarin går ud på, at man sammenligner de forskellige fiqh-retninger og tager udgangspunkt i det stærkeste bevis, der findes inden for de holdninger, som der er i de forskellige fiqh-skoler. Og selvfølgelig vores metode vil være, at vi følger Quran og Sunnah. Vi følger den overbevisning, som Sahaba de havde, og det som de havde fortolket Quran og Sunnah med. Og selvfølgelig vil vi også respektere de forskellige holdninger inden for de andre fiqh-skoler ved Allah tabaraka wa ta'ala. Det er vigtigt, at man stiller spørgsmål, hvis man ikke har viden omkring noget, så man ikke udfører en handling eller en ibadah eller en tilbedelse i uvidenhed. Det er det, som Rasul sallallahu alaihi wa sallam har opfordret os til. For eksempel, der er en beretning, som Ibn Abbas radiyallahu ta'ala har berettet, at der var en mand, der fik sår i hovedet, hvor han begyndte at bløde, og lige pludselig så fik han våd drøm. Så han spurgte sine venner, sahaba, hvad han skulle gøre, om der var nogen undskyldning til ham, eller der var en udgangspunkt i, at han skulle ikke vaske sit hoved. Men de sagde, vi kan ikke se nogen undskyldning for dig, så derfor du bliver nødt til at vaske dit hoved. Så han vaskede sit hoved, og på grund af det, så døde han. Så Rasul sallallahu alaihi wa sallam, da han fandt ud af det, så sagde han, qatalahumullah qataluh. Allah dræbte dem, de har dræbt ham. Innama shifa'ul ayyi su'al. En person, som er uviden, vedkommendes helbred, vedkommendes udgangspunkt, det er at stille spørgsmål. Så derfor er det vigtigt, at hvis man ikke ved omkring en hukm, omkring noget, så stiller man et spørgsmål. Så får man den rigtige svar. Og den anden ting, som også er vigtigt, at man stiller spørgsmål til de folk, som er egnet til at svare på de spørgsmål, som kommer ind. Fordi der er rigtig mange folk i dag, der kan finde svarene til spørgsmål, men det er ikke sikkert, at det er den rigtige og den korrekte svar til de spørgsmål. I dag, hvor viden er blevet meget let tilgængelig, folk kan gå ind på Google og google deres spørgsmål og deres svar, og man kan få rigtig mange forskellige svar. Men det er ikke sikkert, at det er det, som der er passende, eller det er det, som der er korrekt i forhold til vedkommende situation. Så derfor er det vigtigt, at man søger viden hos de folk, som har en sharia-baggrund, eller i hvert fald Qulab al-Ilmi som os, så man kan få den korrekte svar. Jeg vil afslutte det her med at fortælle jer om min historie omkring en person, der har dræbt 99 mennesker. Så gik han til en person, som var abid, som plejede at tilbede. Han havde ikke så meget viden omkring islam, men han plejede at tilbede rigtig meget. Så han kom til ham, og han sagde, at jeg har dræbt 99 personer. Er der mulighed for, at jeg kan blive tilgivet? Han sagde, subhanallah, du har dræbt 99 personer. Hvordan kan du blive tilgivet? Så han dræbte ham også. Så færdiggjorde han 100 mennesker. Så gik han til en person, som havde viden, og spurgte ham, kan jeg blive tilgivet?
Så sagde han, selvfølgelig, dørene for tilgivelse er altid åbne. Så derfor så havde han svaret ham på baggrund af den ilm og den viden, som han havde. Derfor er det vigtigt, at man søger viden hos dem, som har en baggrund inden for sharia, eller nogle folk, som er tulab al-ilm. Vi vil inshallah prøve vores bedste til at svare på jeres spørgsmål ifølge Quran og Sunnah, og den måde, som sahaba de havde fortolket Quran og Sunnah på. Inshallah bi'idhnillah tabarak wa ta'ala. Og der kan godt være nogle episoder, hvor der kommer rigtig mange spørgsmål. Vi skal nok prøve på at svare på alle spørgsmålene. Hvis I ikke får svar på jeres spørgsmål, så må I gerne gensende den igen bi'idhnillah tabarak wa ta'ala. Og I er meget velkommen til at sende jeres spørgsmål på Masjid Dribas hjemmeside, gennem e-mail eller gennem Masjid Dribas Facebook bi'idhnillah tabarak wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala styrker os og vejleder os til det, som der er korrekt og det, som der er ret. Og sallallahu tabarak wa ta'ala ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.